Jeg vil lige lave sådan en meget kort ind omkring det der med ret og straf. Fordi jeg har været inde på det mange gange, og det virker som om, at langt de fleste mennesker, de fatter simpelthen ikke, hvad det er, jeg siger. Altså, det er som at tale til døve mennesker. Altså, i dag, vi skal tænke på på flere ting. For det første skal vi tænke på, hvor mange mennesker er vi i Danmark. Og så prøv at tænke på, at du sidder og ser nyhederne. Og så er der en eller anden skandale med et eller andet, nogen, der har gjort et eller andet. 2, 3, 4, 5 mennesker har gjort et eller andet. Og det vælger man at bruge helt bevidst som nyhedsstof. Ting, som man skal vælte ud over befolkningen. Altså jeg vil sige, hvis man skal præsentere nogle ting i nyhederne, så skal der være nogle ting, som der er bevidsthedsfremmende. Det skal ikke være ting, som der kan vise, for eksempel, hvordan folk kan få nogle sjove idéer til, hvordan de kan sætte ild til alt muligt, hvordan de kan slå hinanden ihjel og hjemmerøverier og alt muligt pis og papir. Det er slet ikke det, det handler om. Det, som det handler om, det er, at man lader være med at formidle den slags ting. Det skal man holde sig for god til. Og så handler det også noget om helt almindelige mennesker. Jeg ved godt, at de fleste, de sidder og glor fjernsyn, og så har de en anden holdning til, at nu der sker det og det og det. Altså en ud af mange har gjort et eller andet. Og straks så skal vi råbe op og kræve strengere straffe fra det ene eller andet, tredje eller fjerde. Prøv at tænke jer om, hvor mange mennesker er vi i Danmark? Hvor mange er vi? Er vi 10? Er vi 20? Er vi 100? Er vi 1000? Nej, vi er 7 millioner. Så slap af. Jeg ser tit nu på Facebook for eksempel. Alle mulige, der vil have strengere straffe til de alle mulige mennesker i alle mulige kategorier, som der udgør ikke engang 1%. Men man har jo altid lige nogen, man kan hive fat i, som man kan bruge som eksempel til det, som jeg kommer ind på nu. Fordi, hvad skal det hele bruges til? Hvad skal det hele bruges til? Kan du regne det ud? Hvis ikke du kan regne det ud, skal jeg nok fortælle det. Okay, det kunne du så ikke. Det skal bruges til, at vi får en mere massiv politistat. Altså de der plastikaber, der farer rundt med deres gummiknæbler og slår folk oven i hovedet, selvom de ikke har gjort en skid. Systemets håndlanger, som jeg plejer at kalde dem, de er ikke en skid. Det er ikke andet en flok tøsedrenge, og ja, ej, jeg skal ikke klandre dem for meget. Der findes jo nok, ud af 1000 politifolk, så findes der nok 4, som jeg gider at bruge så meget som et sekund på. Det er nogle møgeaber. Nå, men det skal jo være hyggeligt det her. Jeg har jo siddet og lavet bål her til aften. Og klokken den er blevet over 10 nu, så jeg skal snart hjem, så er der ikke noget boldspil. Og det bål, som jeg har lavet, det er fuldstændig perfekt. Det passede præcis til her den anden time, som jeg havde regnet med. Så det skal bare slukkes. Og så skal jeg pakke mine sager sammen, og så komme hjem. Og så er det det. Og så husk på det, jeg siger. Hvor mange mennesker er det lige, vi er i Danmark? Og hvor mange sager hører man omkring ting og sager? Også det der med, hvis vi kommer ind på det der med indvandrere, der har gjort det ene og det andet. Hvor mange mennesker er vi i Danmark? Hvor mange mennesker er det lige, vi er i Danmark? Hvor mange indvandrere er der i Danmark? Hvorfor hører man kun? Og hvorfor har folk så stor fokus på, hvis en indvandrer har gjort det eller andet? Prøv at tænke lidt længere. Det er jo ikke meningen, at du skal sidde og kigge ud af en lille kasse. Kom ud af kassen. Prøv at tænke. Hvor mange mennesker er vi er? Er det 7 millioner mennesker, vi er? Nå, det er godt. Og hvad er det, vi ser, når vi ser? Prøv bare at tage det her perspektiv med, når du ser nyheder næste gang. At vi er 7 millioner danskere. Og prøv at se, hvor mange procent af dem, som der er indvandrere. Og så prøv at se, hvor holder vi fokus henne. Og hvad er det for nogle ting, som danskere gør, som vi holder fokus på. Som der er en usandsynlig lille minoritet. Hvorfor bruger vi ikke tid på positive ting? Som der kan gøre, at du kan blive meget skarpere, end du er i dag. Meget mere kritisk tænkende. Meget mere intelligent.
og meget mere kærlig. Jamen, jeg forstår det simpelthen ikke. Altså, nyhederne, det er lige til at stikke op i røven. Nu har jeg ikke set nyheder i 10 dage, tror jeg. Jeg bliver bare mere og mere skarp for hver dag, der går. Det kører bare. Jeg er klar til at komme ud og lave nogle ting. Nu er jeg... Det er derfor, jeg bruger tid på at sætte mig ud og lave ting, i stedet for. Ude i naturen. Jo længere jeg kommer væk fra alt det der støj, jo bedre tænker jeg. Så se og få gjort et eller andet ved det. Og så tænk igen. Kan du gætte, hvad jeg vil spørge om? Det kan du sikkert godt. Hvor mange mennesker er lige vi er i Danmark? Og hvor mange mennesker skal der til, at man vedtager en fuldstændig fucked up lov? Tænk den om en gang. Ud af kassen. Prøv at tænke det længere. Vi lever sgu ikke i en skotøjsæske. Så se at komme videre ud af isen. Eller hvad fuck det nu er på det her tidspunkt af året. Det er nok nærmere. Ja, det ved jeg sgu ikke. Det må du selv vælge. Tænk over det selv. Nu skrider jeg. Jeg trykker på stop nu, så det er snart for sent. Det er for sent. Lige 3, 2, 1, nu.